Og velkommen til Open Mic med OSV. Og i dag er det så undertegnet Lee, som er jeres vært. Og vær lige over med mig, fordi det er faktisk første gang, jeg prøver det. Så jeg har en masse praktiske ting, jeg lige skal starte med at fortælle. Og nu skal jeg se, om jeg kan huske at repetere det hele. OSV er jo Aarhus Sangskriverværksted. Og det er en forening for sangskrivere. Og for at være med til Open Mics, som foregår på Færrebar den anden onsdag i måneden, og på Café Mellemfolk den sidste mandag i måneden, der behøver man ikke at være medlem for at få lov til at bare deltage og synge en enkelt sang eller to. Det gør man for i øvrigt ved at skrive sig på den liste, der ligger dernede. Ja. Og så er der jo et hovednavn, som kommer på om cirka 4 personers tid. Og det er jo ikke til at vide, hvor lang tid folk de så lige bruger til at synge deres nummer. Nogle nummer tager 2 minutter, nogle tager 7 minutter, så. Men der skal man være betalende OSV-medlem. Og det bliver man ved at gå ind på sangskriver.dk og melde sig ind. Ja. Vi holder også nogle værkstedsaftener, som foregår den første mandag i måneden. Er det ikke rigtigt? Jo, det tror jeg nok. Hvor man kan komme og få et værk på. Og man må godt komme og snuse lidt, inden at man melder sig ind. Men man kan ikke blive aktivt medlem, før man har haft et værk på værkstedsaften. Og det er sådan ligesom en regel, for at vi ligesom alle sammen er med i klubben, ikke? Altså, den kender jeg godt, ikke? Ja. Så det er sådan, man bliver medlem. Og det koster 150 kroner om året, og det bliver automatisk fornyet, hvis man har lyst til det. Ja. Så tror jeg, vi er ved at være igennem den første del af de her mega mange informationer. Og det kan være, at jeg lige sådan nævner lidt løbende, hvis jeg lige ser på min egen afkrydsningssted, hvad jeg har glemt. Så. Men det er sådan, at når man er vært, så har man den ære at få lov til at starte ballet og lukke ballet. Så jeg vil starte med en sang, så jeg sætter mig lige herned. Og så håber jeg ikke, at jeg lige ødelægger det her smukke setup, der er kommet. Men den her, der lige ved at vælte, kan jeg se. Nu er vi kommet til årstiden, så nu vil jeg gerne spille min efterårssang. Jeg rejser mig, jeg ved, at jeg
rejser mig igen. Bare du ved hen, for jeg rejser mig fandme igen. Fordi du kalder. Når det så bliver næste dag, jeg kommer igen, min kære ven. Bare du ven, bare du vent. Og jeg rejser mig jo igen, fordi at du kalder. Tak for det. Og så vil jeg enormt gerne byde scenen velkommen til Hans Erik, som er næste person på scenen. Og for eftertiden, så Günther, hvem er det, der står som næst igen? Så må Papillon gerne gøre sig klar, når at Hans Erik er ved at være færdig. Og stem din guitar, ikke også? Det er godt.